Velkommen til. Dette er min teori om historien bag A-blokken. Lad os starte helt fra begyndelsen. Det hele begyndte i 1949, hvor Freakivids grundlægger Freak.dk fik en genial idé. Han ville lave et fængsel, som var opdelt i 3 kategorier: C, B og A. Det skulle være sådan, at C var et forfærdeligt sted, hvor ingen vil være. B, det skulle være lidt mere frit, og A, det skulle være det sted, hvor alle gerne vil være. Det var så meningen, at fangerne skulle starte ned i C-blokken, hvorefter de kunne betale penge for at komme op i B-blokken, og derefter betale endnu flere penge for at komme op i A-blokken. De penge, de betalte, vil derefter gå direkte til Freak.dk og gøre ham en meget rig mand. Med andre ord vil han lave et voldsomt korrupt fængsel. Der var bare et enkelt problem. Freak.dk havde ingen penge, og det ville være meget dyrt at lave sådan et fængsel. Derfor besluttede han sig for at tage rundt til forskellige rige mennesker og spørge, om de ville investere i hans fængsel. Det var der dog ingen, der havde lyst til at være en del af. Ingen lige på nær ejeren af det, der nu hedder Freak Enterprise, nemlig Benny One. Ingen ved, hvor Benny har så mange penge fra, men jeg tvivler på, at det var helt lovligt. Han tilbød Freak, at han nok skulle betale for alle de 3 blokke i Freaks fængsel. Dog skulle Freak sørge for, at fangerne i fængslerne producerede en masse narkotika, som Benny så kunne sælge videre. Det gik Freak.dk med til, og Benny gav ham de penge, han skulle bruge for at grundlægge sit fængsel. Og så varede det ikke længe, før Freak.dk begyndte at bygge sit fængsel. Og efter et langt stykke tid, var han endelig klar til at åbne Freakivid fængslet. Det var et kæmpe fængsel med plads til tusindvis af fanger, og det varede ikke længe før de første fanger begyndte at flytte ind. Og med de mange nye fanger blev alle cellerne også fyldt, som fangerne brugte til at dyrke forskellige stoffer, de kunne sælge til villagers rundt omkring i fængslet, og dermed tjene penge nok til at komme op i A-blokken på et tidspunkt. Det vil altså sige, at når spillerne har dyrket en masse stoffer i deres celler, kunne de sælge dem til en villager, som vil give dem penge i bytte. De penge kunne de give til Freak.dk for at komme op til den næste blok. Alle villagersne er så ansat af Benny One, og de vil derfor give stofferne videre til ham. Så vil han have fået en masse stoffer, og Freak vil have fået en masse penge, og det gik egentlig generelt rigtig godt for de 2 i fængslet. Men de var faktisk 3 om at styre fængslet. Der var nemlig også en person ved navn Goon. Det var blandt andet ham, der stod for at skaffe nye stoffer, de kunne producere i fængslet. Han var specielt tilknyttet til A, da det var ham, der bragte det hvide pulver herop, og han bragte også, hvad end det her er, derop. Det var også ham, der skaffede Bob Marley ind i fængslet, så en sjov fætter kan man vist godt kalde ham. Han blev dog så afhængig af de nye stoffer, at Freak og Benny besluttede sig for at skaffe sig af med ham. Det er derfor, der i badet i A-blokken er et toiletbås, som er spærret af på grund af et større uheld, hvilket egentlig var fordi, at nede under i kloakken var der, hvor Freak og Benny spærrede Goon inden. Og nu med Goon af vejen, kunne Freak og Benny også tage Goons del af overskud fra fængslet til dem selv. Men alt var stadig ikke godt, og fangerne var begyndt at blive utilfredse med det korrupte fængsel, så fangerne begyndte at danne voldelige bander i fængslet. Det var selvfølgelig ikke optimalt, fordi hvis fangerne slog hinanden ihjel, ville det betyde, at der nu var færre fanger tilbage til at producere stoffer og dermed tjene penge til fængslet. Det så Freak.dk, og han besluttede sig for endelig at optræne nogle vagter. En omkostning, der ellers tidligere havde været sparet væk. Og da Freak efterhånden havde tjent ekstremt mange penge, besluttede han sig for at vise dominans ved at give alle sine nye vagter et fuldt sæt diamantarmor. Noget, der ellers aldrig før var set på den tid. Desuden gravede Freak en masse tunneler, som vagterne kunne bruge til hurtigt at komme rundt. Dem, som i dag er kendt for vagtgangene. Og i de næste mange år gik det rigtig godt for fængslet. Det var også i den tid, at Freak købte sin berømte 24 karat guldhat. Freak besluttede sig også for, at fangerne, som efterhånden var blevet ret rige op i A-blokken, nu kunne købe deres frihed. Så hvis de kunne skaffe 10 millioner kroner, kunne de endelig slippe ud af det her fængsel. Udover det lavede Freak også et casino i fængslet, som blot tjente ham endnu flere penge. Med andre ord, det gik super godt for Freak.dk, og han var faktisk ved at være en af de rigeste mænd i hele landet. Men så en mørk aften i 1968 skete det værste, der kunne ske. Staten fandt ud af, hvor korrupt fængslet i virkeligheden var. Freak, tag dig sammen! Hvad er der sket? Hvad siger du? Det er slut, dreng. Det er slut. Hvad er det, der er slut? Det er slut. Freak mistede alt, hvad han havde, og blev sendt bag tremmer. Og det er derfor fængslet lukkede i 1968. Og alle fangerne blev flyttet til et andet sted. Alle lige på nær Goon, som de havde glemt. Freak sad derefter i et andet fængsel i 49 år, indtil 2015. Det første han gjorde, da han kom ud af fængslet, var at tage direkte hen til Benny One for at lave fængslet igen og genskabe hans storhedstid. Det var han med til, og de tog ud til fængslet med det samme,
som viste sig at efter de mange år virkelig have brug for en kærlig hånd. Det gjorde de dog ikke noget ved og besluttede sig for at åbne fængslet med det samme. Det var så allerede på åbningsdagen, at Benny besluttede sig for at forråde Freak. Det var Benny, der har betalt for hele fængslet, og dermed også ham, der egentlig ejer det. Derfor valgte han at fyre Freak som direktør, så ansatte han sig selv som direktør og smed Freak.dk på gaden. Det var nu ham, der styrede det hele, og dermed også fik alle de penge, de tjente. Fængslet gik nu en meget mørk tid i møde. Det gik specielt ud over A-blokken, det var her, hvor Freaks kontor, det som nu er Bennys kontor, lå. Det lå nemlig ned ad den trap til venstre for Spawn i den gamle A-blok, hvilket i den nuværende A-blok også vil være fra trappen til venstre for Spawn, og så ned der og ind gennem de 2 døre her. Nå, men tilbage til videoen. Fængslet blev lukket for korruption, og Benny kunne derfor ikke bare åbne det igen. Det er også derfor, man ikke nogen steder kan se noget om genåbningen i 2015, da fængslet egentlig aldrig nogensinde officielt er åbnet igen, og staten ikke ved noget om, at fængslet faktisk eksisterer. Der kom derfor heller ikke officielt nogen fanger til fængslet, og det var jo et problem. Han blev derfor nødt til at finde en alternativ måde at få fanger på, og beordrede sine håndlangere til at tage ud i friheden og bedøve folk derude, og derefter kidnappe dem med tilbage til fængslet. Det er også den metode, de stadig bruger den dag i dag i fængslet, og det er derfor de færreste faktisk ved, hvorfor de egentlig er der. Udover det havde han også stor succes med at kidnappe kendte mennesker til fængslet, som kunne få nye fanger til at komme frivilligt bare for at møde dem. Men hvis vi tager tilbage til Freak.dk, var han selvfølgelig ikke glad. Så han besluttede sig for at tage til politiet og snitch om alt den ulovlige handel Benny One havde gang i. Jeg er simpelthen lige nødt til at sætte dig over på bænken. De ville dog ikke tage ham seriøst og sagde, at han skulle komme tilbage med et bevis og et vidne. Der var også bare det problem, at den eneste anden, der vidste, hvad Benny havde gang i, var Freaks tidligere makker, Goon. Og han sad stadig spadet inde i den celle, hvor de havde efterladt ham for over 50 år siden. Freak vil derfor befri Goon fra fængslet. Der var bare det problem, at eftersom han var blevet forvist fra fængslet, måtte han ikke længere gå derind, og han havde derfor brug for hjælp. Og det er her, hvor Brian og Fausing kommer ind i billedet. De var nemlig på nuværende tidspunkt fanger i A-blokken, så Freak.dk lavede en aftale med dem, om at hvis de hjalp ham med at få sit fængsel tilbage, så skulle han nok sætte dem fri. Men til at starte med skulle de sætte Goon fri, og Freak sørgede derfor for, at de fik de materialer, de skulle bruge til det. Det brugte de til at lave en bombe, og gik derefter ned for at befri Goon. Kom nu. Ja, kom så. Okay, så gør vi det her. Så for satan, væk for helvede. Freak havde nu sit vidne og manglede kun et bevis, og Freak vidste, at Benny allerede samme aften ville modtage en hel lastbil fyldt med stoffer nede på havnen. Derfor fik han igen Brian og Fausing til at sætte et kamera op nede på havnen, som optog det hele. Og de kom tilbage med optagelserne til Freak.dk. Så nu havde Freak både sit vidne og sit bevis, og derfor tog han ned på politistationen næste dag. Og efter at have ventet 5,5 timer på politistationen, besluttede de sig endelig at tage ud for at arrestere Benny. Der blev derefter afholdt en retssag, hvor Freak fremlagde beviset og vidnet, og det endte med, at Benny blev dømt til døden. Du er kendt skyldig for alle anklager, inklusiv røvhul. Ja, det var dig! Til døden! Med en kølleslag! Og med Benny af vejen kunne Freak nu endelig få sin direktørpost tilbage i fængslet. Der var bare det problem, at han nu skulle dele det hele med Goon, eftersom han var kommet tilbage. Det var dog ikke så stort et problem, da de hurtigt fik lavet den aftale, at Freak bestemte over selve fængslet, og så kunne Goon bestemme over kloakken, da han jo også havde opholdt sig dernede så længe. Goon fandt dog ud af, at kloakken var meget større end folk troede, og han ansatte Clarice til at tage indgangsgebyr, hvis fangerne ville derned. Der gik dog ikke længe, før Goon tog sin del af overskuddet og flyttede ud på en øde ø, hvor han levede resten af sine dage. Men alt i alt var det nok Freak.dk, der havde det bedst, for han var nu ejer af selve Freakyville fængslet. Og det var alt, jeg havde at sige for den her video. Vi befinder os også stadig i 2015, så der er stadig en masse år at fortælle om. Så husk at like den her video. Hvis den er op på 25 likes, så laver jeg en del 2. Men ellers, tusind tak fordi I har set med.